den tidsperiode, der tænkte man meget på romantikken, på naturen og oldtiden, og på de gamle guder og bare Danmark som helhed. Og man fantaserede meget og tænkte meget over tingene, og man fantaserede om, at Danmark det var et rigtig godt sted at være, og naturen den var flot, og alting var bare godt, og der var bare så dejligt i Danmark. Men det var sådan, man fantaserede sig om det. I virkeligheden, der var Danmark helt det modsatte og slet ikke så rart. Ja, og det vil vi så høre mere om, når vi vender tilbage til studiet. Så er vi tilbage her i studiet, efter vi har været ude på Hesteryg. Nu vil vi snakke lidt om nogle af de største filosofer, vi har her i Danmark. En af dem var nemlig Søren Kierkegaard. Kierkegaard er en af de få danskere, som har opnået international erkendelse inden for filosofien. Han levede hele sit liv i København og gik ligesom Sokrates rundt i byens gader og talte med folk. Samtalerne blev ofte afsat til nye tanker og filosofiske skrifter. Han beskæftigede sig med det enkelte menneskes eksistens. Han sagde, at mennesket skulle stille sig til ansigt med sig selv, og ikke bare følge strømmen og gøre det, andre mener rigtigt. Først når man tør selv vælge og selv afgøre, hvad der er rigtigt og forkert, og hvad der er moderne og hvad der ikke er moderne, og hvad der er god smag og hvad der for eksempel ikke er god smag, træder man i karakter som menneske. Og så kan vi byde velkommen til vores ekspert, Finn Jacobsen, som har beskæftiget sig med Søren Kierkegaard. Ja, goddag, mit navn det er Finn, og jeg vil gerne fortælle lidt om Søren Kierkegaard. Og Kierkegaard, han mente jo, at der var 4 stadier her i livet. Og det første stadie, det var simpelthen spidsborgeren. Og spidsborgeren, han er det gennemsnitlige massemenneske, som slet ikke tænker over livet, men blot lever livet, som man nu gør. Æstetikeren er derimod begyndt at tænke over sit liv, men han er mest optaget af den umiddelbare nydelse, og derfor først og fremmest interesseret i at opleve noget, som kan give hurtig tilfredsstillelse. Derefter haster han sig videre til en ny oplevelse og fordyber sig ikke i tingene. Etikeren er alvorlig og fordyber sig i sit liv. Han er fuldt afklaret og kender til ansvar, engagement og en mere dybfølt glæde ved livet, fordi han tør se sig i spejlet. Han har det dog alligevel svært, fordi han hele tiden savner en endelig garanti for, at den måde han lever på er den rigtige. Så er vi så kommet til den sidste, som er religiøsitet, hvor der er 2 stadier, både A og B. Religiøsitet A, han går trofast i kirke, og han er troende, men det er uden helt at overkime sig til troens paradoks. Og han mener også, at Gud han er et menneske ligesom alle os andre, som både lider, dør og genopstår. Religiøsitet B. Han overgiver sig helt til den utrolig kristne tro og springer gladeligt ud på 70.000 favne vand, i tillid til, at livet vil bære ham gennem alle vanskelighederne i livet. For at kunne komme til det religiøse stadie, må mennesket først foretage dette spring. Springet er vejen til Gud, og Gud er ikke en læresætning eller et regnestykke, der kan gå op, men et lidenskabeligt opgør med fornuften, som vil forstå alt. Ja, Finn, vil du ikke fortælle os lidt om, hvordan Søren Kierkegaards liv var? Ja, det skal jeg nok. Søren Kierkegaard han var født i en meget rig familie, så derfor så behøvede han ikke at arbejde, fordi faren han var så rig. At Kierkegaard han bare kunne læse tekster, og han kunne skrive bøger. Og i Kierkegaards hjem troede man meget på Gud, og det påvirkede Søren Kierkegaard rigtig meget. Altså, Kierkegaard han gik på universitetet i København, og her der læste han bøger om Gud og om det at være menneske. Og på den måde der fik Kierkegaard også selv lyst til at skrive bøger. Og han udgav mere end 40 små skrifter og bøger i løbet af hele sit liv. Kierkegaard han fik en kæreste, som han blev forlovet med, og hun hed Regine Olsen. Men forholdet det holdt dog ikke særlig længe, og det satte Kierkegaard i gang med at tænke over det at være til.
som man også kalder at eksistere. Og Kierkegaard han blev derfor kaldt eksistentialist, og han tænkte også meget på kærlighedens betydning i menneskets liv. Og herefter skrev Kierkegaard mange bøger om, hvad livet er, og hvad mennesker kan føle, hvis ikke de oplever kærligheden. Kierkegaard han var meget kritisk i forhold til det, der foregik i den danske statskirke. Og han mente ikke, at præsterne forkyndte Guds ord rigtigt, og derfor kæmpede han i artikler og bøger for at rette op på det. Og det gjorde dog Kierkegaard meget upopulær i nogle kreds. Og han stod fast på sine synspunkter, som han forsvarede både dygtigt og skarpt. Nå, Finn, er der andre filosofer inden for romantikken, du kunne fortælle os lidt om? Ja, det kan jeg godt. Der er jo den såkaldte Friedrich Nietzsche, og jeg vil starte med at fortælle lidt om hans liv. Hans far han døde allerede, da han kun var 5 år gammel, og 2 år senere der døde hans